så vi vidste jo godt, at det her er svært. I forhold til det, synes jeg, at udenrigstjenesten er noget rigtig langt. Et af tjenestens problemer er, at den jo i høj grad er med til at undgå, at konflikter eksploderer. Hver gang det undgås, så bliver det aldrig nogen stor sag, fordi der bliver ikke nogen stor konflikt. Men ikke desto mindre er det jo den allervigtigste udenrigspolitiske opgave at forebygge, at konflikter eksploderer. Du kommer med en række forslag til møde, blandt andet en repræsentant for menneskerettigheder. Bliver det andet end en mand, der taler pæne ord? Nej, det gør han forhåbentlig. Det synes jeg er vigtigt i diplomati, at man taler pænt. Men det bliver en mand, der har til opgave at sikre, at menneskerettigheder bliver sådan den røde tråd, eller den gyldne tråd, i meget af det, EU laver i forhold til hjælp. Vi er jo til stede fra verden, hvor det ydes mest hjælp til udvikling, i forhold til handelsinteresse, i forhold til at koordinere initiativer med andre lande. Så det bliver en rigtig vigtig post. Vi skal i dag tale om, hvordan EU fører udenrigspolitik i lyset af den økonomiske krise. Og der er kritikere, der siger, at de store problemer, man slås med i forhold til økonomien, trækker energien ud af EU på den internationale scene. Hvor svækket synes du, EU er? Jeg synes, det er ikke en rigtig karakteristik. Jeg synes modsat, at netop opbygningen af den fælles udenrigspolitik har givet EU et stærkere udenrigspolitisk platform, end vi havde før. Og som vi bruger helt konkret i forhold til udviklingen i Nordafrika, i forhold til EU's interessevaretagelse rundt om i verden. Men selvfølgelig vil det ikke være også at have flere penge. Men jeg kender ikke det pengetræk, hvor vi bare kan. Der er 12 lande, der har sendt et kritisk brev til Aston og gået i rette med, hvordan udenrigstjenesten fungerer. Hvordan kan det være, at Danmark ikke har skrevet under på det brev? Jeg ser det nu ikke som et kritisk brev. Jeg ser det som et konstruktivt brev, hvor man siger til en ny udenrigstjeneste, vi synes, at efter godt et år, hvor jeg har været i gang, er der nogle områder, hvor vi kunne gøre det endnu bedre. Det synes jeg ikke er kritik. Det synes jeg er en normal måde at arbejde videre på. Hvorfor? Det er sikker på, at jeg også gør i dagspressen. Hvorfor skal du ikke under på det? Vi gør det ikke som formandsland, fordi det er lidt underligt at skrive til sig selv. Men jeg er helt sikker på, at også i dagspressen vurderer I hver dag, om I ikke kunne lave jeres avis bedre. Og nogle gange når I formentlig frem til den konklusion, det kunne vi godt forhåbentlig. Og det er jo præcis den samme proces, vi gennemløber, og det synes jeg er en helt naturlig proces. Willy Søndal. Sidste spørgsmål. Willy Søndal, vil Irans atomprogram være på dagsordenen her weekenden? Ja, det vil det på den måde, at Iran har sagt, at det godt vil forhandle nu. Det er meget positivt. Det afgørende er, at vi ikke kommer ind i sådan en sædvanlig trækning i langdrag. Vi fastholder sanktionerne. Hvis Iran vil forhandle og tillade inspektion, så har de jo virket sanktionerne. Og så har vi i sagens natur ikke noget ønske om at ramme Iran på økonomien. Men nu er det op til Iran at levere både ved et forhandlingsbord i forhold til ting på jorden. Tak skal jeg. Men der kommer ikke.